Den største udfordring bliver at overbevise utrygge og måske usikre kollegaer om, at det her det er en god idé. Altså, tillidsrepræsentanterne skal finde alle deres pædagogiske evner frem, og så skal de med stor overbevisning efter min vurdering få fortalt, at det skal være sjovt at gå på arbejde, og det bliver først rigtig sjovt, når man tager ansvar for sin egen arbejdssituation. Så tillidsrepræsentanterne er helt afgørende for, om det her det lykkes. En af de store udfordringer, det er jo det hele taget at få en dialog omkring det her. Altså, vi har jo oplevet, da vi indførte aftalen om tillidsreformen, at det er rigtig svært at komme ud på den enkelte arbejdsplads. Der er man stadigvæk optaget af stramme budgetter, kontrol, man er nervøs for at lave fejl osv. Så det er tillidsrepræsentanterne sammen med deres ledere får diskuteret, hvordan man tager fat omkring tillidsreformens 7 principper, hvordan arbejder man målrettet, hvordan arbejder man med evidens og dokumentation på en konstruktiv måde. Det er jo helt afgørende for, at tillidsreformen kan få et gennemslag ude på den enkelte arbejdsplads, og det er jo det, der er formålet med det hele. Det skal jo ikke være et topstyret projekt, det her. Det er noget, der skal leve ud på arbejdspladserne gennem samarbejde mellem medarbejdere og ledere og tillidsrepræsentanterne. Tillidsrepræsentanterne er vant til at repræsentere medarbejderne i forhold til ledelsen. Her er det et lidt andet situation, fordi der skal tillidsrepræsentanterne gå med ind med ledelsen og finde løsninger på nogle udfordringer, som er nogle fælles udfordringer både for ledelse og medarbejdere. Den bevægelse ind i et andet rum er ekstremt vigtigt, og derfor kræver det, at tillidsrepræsentanterne får noget bedre uddannelse, og det ved jeg, at vores akademiske organisationer er i gang med i forhold til tillidsrepræsentanterne. Der er ingen tvivl om, at det kræver meget af tillidsrepræsentanterne. Der er tillidsrepræsentanterne fantastisk dygtige i dag. Tillidsreformen er jo en mulighed for at sætte sig ved det bord, hvor man kan komme med nye løsninger. Så tillidsrepræsentanten skal jo også være i stand til at tænke nye idéer, komme med innovative løsninger og bringe dem ind der, hvor at de også kan blive til noget i virkeligheden. Og det er jo på en måde også en ny rolle for en tillidsrepræsentant at tænke på den måde. Og det skal vi som organisationer selvfølgelig klæde dem på til. Vi har lige haft et projekt, hvor vi har uddannet 10 ledere og 10 tillidsrepræsentanter som tillidsreformambassadører. Og enormt positivt resultat, som viser, at man på meget kort tid, når man sætter sig sammen og med udgangspunkt i at have tro på fagligheden, så kan man skabe forandringer og skabe gode løsninger på den enkelte arbejdsplads. Jeg tror, at tillidsrepræsentanternes udfordring i de her år er at få koblet både det at være ansvarlig over for at indgå aftaler på højt strategisk niveau på arbejdspladsen, og også være den tætte repræsentant for de medarbejdere, som bliver ramt af sygdom eller arbejdsskader eller en personlig krise på arbejdspladsen. Og så midt imellem de to poler at være repræsentanten, der ligesom tager hånd om alt det, der foregår på arbejdspladsen. Lytter lidt til medarbejderne og også er dem, der ligesom kanaliserer dialogen i gang mellem ledelse og medarbejdere. Sådan så den enkelte medarbejder kan se, at den faglighed, jeg kommer med, det er faktisk også den, lederne lytter til, når de træffer beslutninger. Og omvendt, at de også kan se, at ledernes beslutninger har afsmittende virkning på deres faglighed.